Hej. Hej. Så vi vil vise jer Demos 10, som er en ny teknologi, vi har fået i år. Og den er til for at måle døgnrytmen på en borger. Hvis vi har en bekymring, eller hvis vi ikke er sikre på, om de får sovet nok om natten. Ja, og vi har borgeren skal have den på i cirka 3 til 7 dage, hvor den sidder her på ryggen ved siden af rygsøjlen. Og der kan vi så måle bevægelser, f.eks. om de ligger stille, ligger og bevæger sig, om de sidder stille, sidder og bevæger sig, eller om de er ude at gå. Og der får vi så en farvekode for hvert minut, så vi kan se, hvordan deres døgnrytme er. Ja. Og det er simpelthen for at få en viden om, hvordan, altså i stedet for at vi udfylder manuelt uroskema, så kan vi så se sådan direkte, hvordan har den her borger været for minut. Og så samtidig med, så er der så en observation inde i Cura, under observationer, og så kan man søge Demos, og der kan man så skrive time for time, hvad der er sket i løbet af en vagt, for at man kan se, om et besøg af familien tidligere har betydning for, om det er vågen om natten. Ja. Og hvordan bruger vi den så? Altså vi starter med at skal have et informeret samtykke, som det hedder, fra enten beboeren selv eller pårørende. Og vi skal lige gøre klart, at det er en registrering, det er ikke overvågning. Men det informerede samtykke skal foreligge, inden vi går i gang med at sætte Demos 10 på den enkelte beboer. Og som sagt, så sættes den på ryggen, og det gør den rent af praktiske grunde, sådan så den ikke lige kan blive pillet af. Og den bliver sat fast med noget blødt plaster, så som udgangspunkt er erfaringen, at den generer ikke, og den kan tåle at komme i bad. Og så skal man bare huske dagligt at lave plastertjek, og det er i forhold til, hvis en enkelt beboer måske lige reagerer lidt på plasteret, eller hvis plasteret løsner sig. Ja. Så som udgangspunkt så anbefaler de, at man skifter plasteret efter 3-4 dage, men der er også de beboere, der bare kan have den på hele tiden det samme sted i 7 dage. Og når så registreringsperioden den er slut, så SIF og jeg eller sygeplejersken for at downloade resultaterne via en app, og det får vi fra det firma, der hedder Brane, som står for selve Demos 10, den nye sensor. Ja, og så har vi sådan en pjece, vi kan give til pårørende, som I også kan læse, hvor der lige er en hurtig gennemgang af, hvad Demos 10 kan. Ja.